Velkommen til Profilmetals webshop. Jeg vil nu vise, hvor nemt det er at bestille stålplader på mål. Vi starter med at vælge en kategori, enten tag eller væg. Så går vi ned i gruppen Fiksbål og vælger den ønskede plade. Det kunne fx være en trapezprofil 19. Her kan vi så vælge mellem to varianter. 1-4 meters længde eller 4-8 meters længde. Så klikker vi på tilpas vare. Til højre i billedet kan vi angive en længde. Det kunne fx være 485 cm. Prisen nedenunder opdateres nu. Nedenunder kan vi så vælge antal plader. Vi kan bruge plus eller minus, eller vi kan skrive noget i feltet. Prisen opdateres nu nedenunder. Vælg mellem forskellige farver. Tilvælg antikondens på tagplader. Som udgangspunkt står den på nej. Afslut med at lægge kog. Du kan nu fortsætte din indkøb eller fortsætte til betaling.